Og velkommen til Matematik.dk. I dag skal jeg vise et matematisk korttræk. Kom med kortene. Okay, vi kan lige starte med at blande kortene. Okay, så trækker du bare et kort. Okay, og du må godt se på det. Okay, har du set det? Ja. Okay, så lægger vi det bare ind i bunken i stedet for eksempel de her. Vi lægger det bare ind der. Den rigtige side. Sådan der. Resten af det. Okay. Først kan jeg lige vise, hvordan man gør med den første gang. Så siger vi 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay. Så vi fik ikke nogen. Så vi lukker den her bunke med et kort. Så siger vi 10, 9, 8, 7, 6, 5. Okay, se. Der fik vi en 5'er med til tallet. Ikke også? Så lader vi den der. Vi lukker den. Så siger vi 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Se, der fik vi 3. Og sidste gang 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay. Så lukker vi den bunke, fordi vi ikke fik noget. Okay, 5 plus 3, det giver 8. Okay, vi skal lige have kort med. Okay, så tager vi 8 kort. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, hvad var det kort? Spar 10. Okay, hvis I godt vil se, hvordan jeg gør, så husk at give nogle likes eller nogle abonnenter. Ses.